Jeg hedder Helle Mortensen, jeg kommer fra Pfizer, og jeg sidder der primært med compliance af forskellige arter. Det, jeg tager med hjem fra i dag, er delvis noget yderligere information om, hvor langt vi er kommet med integrationen og med mulighederne for integration, hvor meget tættere på vi er på at kunne bruge de digitale måder at indsamle data på i den måde, vi håndterer patienter på. Der var en god debat bagefter med gode spørgsmål og med gode points, som blev nævnt der. Jeg synes, at noget af det, som var rigtig fedt, var også, at vores to foredragsholdere faktisk internt også debatterede. Så man fik både spørgsmålene fra salen, men så samtidig fik man egentlig også de to foredragsholderes varierende holdninger på tingene og deres input på tingene. Jeg synes, det har været rigtig spændende at være med. Det har været underholdende, kan man sige det, men det har i hvert fald været rigtig lærerigt, og jeg synes jo også, at emnet er meget, meget relevant. Jeg kan ikke forestille mig andet, end at det her det bliver det nye sort. Det er noget, vi kommer til at skulle bruge i fremtiden.